Okay, so that's why I said it. Das heißt, ein bisschen was für ein Show, Leo. Så er du allerede væk med det samme, du. Hvad mener du er, om du er en dreng eller en pige? De der klatretræer derovre, dem kan jeg godt klatre i. Det er de nemmeste nogensinde. Ja, okay, nu drejer jeg lige kameraet om. Kameraet, mand! Jeg kan ikke opfatte sådan der mod mig. Den er godt sådan her. Nu skal den lære. Hvorfor? Den er godt sådan der. Ej, hvad skal den? Ej, hvad er det der?